Velkommen til Biltesteren, som er taget til, man kan vel egentlig godt kalde det for snigpremiere på den helt nye Kia EV6. Jeg kommer ikke ud at køre i bilen i dag. Jeg kommer til at se bilen, røre ved den, få de første indtryk af den, og det er det, jeg skal fortælle dig her. Og så skal jeg lige huske at sige til dig, at videoen her præsenteres i samarbejde med Det Grønne E, som er en landsdækkende værkstedskæde med mindst én uddannet servicetekniker, som er klar til at servicere din elbil eller plug-in hybrid. EV6 er produceret i Sydkorea på Kias nye platform. Det er den, der hedder Electric Global Modular Platform. Den har hele tiden sådan et crossover-inspireret design, og så er det den første model, som tager form efter Kias nye designfilosofi, som i lighed med alle andre mærker i Europa i øvrigt peger i retning af mere elektrificering. Og de har travlt hos Kia. I løbet af de næste 4 år, der kommer der hele 11 elektriske biler, hvor de fleste er bygget på den her platform. Generelt er jeg jo ikke den store fan af alle de her crossovers, mest af alt fordi der er så mange af dem derude, men også fordi de ikke giver mig den her køreoplevelse, jeg får i en typisk stationcar, sedan eller hatchback. Jeg vil rigtig gerne så langt ned mod asfalten som overhovedet muligt, og det skal jo aldrig i en crossover. Men alligevel så glæder jeg mig til en gang på den anden side af sommerferien, hvor jeg skal køre EV6 i Spanien. Jeg synes nemlig, at EV6 er en vildt flot bil, og det kan jo være, at den overrasker på køreegenskaberne. EV6 kommer med en batteripakke på enten 58 kWh eller 77,4 kWh. Den fås med enten baghjulstræk eller firehjulstræk. Rækkevidden er op til 510 km, og den variant med firehjulstræk har et moment på 605 Nm, som gør den i stand til at nå fra 0 til 100 km i timen på 5,2 sekunder. Den kommer også i en endnu vildere variant, EV6 GT, som render 260 km i timen på toppen. Den har omkring 580 hestekræfter og et moment på svimlende 740 Nm, som får den til at nå 100 km i timen på bare 3,5 sekunder. Basisudgaven er en baghjulstrukken variant med et batteri på 58 kWh. Den har en ydelse på, hvad der svarer til 170 hestekræfter. Med to elmotorer og firehjulstræk er ydelsen 235 hestekræfter. Alle versioner har som standard buet dobbeltskærm til instrumentering og infotainment med to skærme på hver 12 tommer. Der er 2900 mm imellem akslerne, og det betyder jo fin plads på bagsædet, også til voksne mennesker. EV6 har et stort bagagerum på 520 liter og et lille ekstra rum i fronten på 20-52 liter, mener jeg det er, alt efter om den har baghjulstræk eller firehjulstræk. Med 800 volt elektrisk system kan den nye EV6 under optimale forhold lade fra 10-80% på batteriet på bare 18 minutter. På 4,5 minutter får du strøm til 100 km kørsel. Kan den fås med anhængertræk, spørger du måske. Yes, det kan den. EV6 må trække op til 1600 kilo. Og hvad med varmepumpe? Ja, det har den. Endda en meget energieffektiv en af slagsen, siger Kia. Den fjerner spildvarme fra bilens kølesystem. Det sikrer, at bilen ved f.eks. minus 7 grader kan opnå 80% af den rækkevidde, der vil være mulig ved 25 plus grader. Og hvad kan jeg mere fortælle om EV6? Jo, den har noget, som Kia kalder for Safe Exit Assist. Det er en svær en. Safe Exit Assist, som simpelthen hjælper folk med at undgå kollisioner med bagfrakommende køretøjer, når de forlader bilen. Når føreren åbner døren, så giver systemet en advarsel, hvis der kommer en bil, en cykel, knallert, whatever bagfra. Systemet hjælper også med at holde bagdøren lukket via betjening af den elektroniske børnesikring, indtil det er sikkert at stige ud. Det er ret smart. Og så kan den parkere forlæns eller baglæns i en parkeringsbås, hvor du bruger nøglen som fjernbetjening. Du får nok aldrig brug for det, du parkerer jo bare selv, men det er da smart, at muligheden er der. 325.000 kroner er indstigningsprisen for Kia EV6, når den lander hos din Kia-forhandler en gang her til efteråret. Topvarianten, den her GT Performance, den kommer en gang til næste år, og der er prisen, som den ser ud lige nu, 500.000.